Vi fortsætter selvfølgelig med Hero Picks'ne. De koster ikke lige så meget, så derfor så så er vi der jo, ikke? Derfor så er det nemmere at lave. Vi har ikke ramt den helt store. Jo, vi har faktisk ramt Cordoba. Hvem var det, der fik Cordoba? Det lige gældende var. Så vi skal have en... Vi skal have en Ginola, ikke? Ginola lige her. Det kunne være rigtig stort. Vi uploader lige MB-videoen der. Sådan der. Ja, lad os lige ramme... en Ginola lige her. Måske en Dinatale kunne være lækker nok. Ginola er den bedste. 5 skill. 5... Fem weakfoot. Hvad koster din ord nu? Den må egentlig lige være faldet. Vi ser på det. Vi pakker din ord nu og ser, hvad den koster bagefter. Stille og roligt. Vi kører. Og jeg ikke vælg noget. Drakken kigger herinde til venstre. Han kigger. Okay, til venstre. Den første. Det er Mustovic. Stopper. Og så er det Aljabe-geden igen. Okay, helt. Øj, det er dårligt. Host is away. Er det godt at være away? Så vi kan se skærmen, Beppe. Ja, hallo. Det er en god video, den her. Det er faktisk en stor video. Ja, okay. Ja. Stille og roligt. Mostovoy. Der er ikke noget godt her. Jabba, han har altså... Han har 3 weak foot. Ja, det ved jeg ikke. Det er sgu lige meget, hvad man tager. Det er alt sammen skraldspanden. Mostovoy connector. Nej, ikke kviksælg. Nej, hvorfor kviksælger du den? Okay, så lad os lige se, at de holder nu, når vi er i gang. Lad os lige se, hvad er det i butik? Har du en til eller hvad? Okay, lad os se, hold nu, når vi lige er i gang. Hvorfor har du Firmino? Hvorfor har du... Concept? Concept-spillere? Ja, det falder fandme ikke. Men vi siger farvel til Mostovoy. Fandme lort, baby. Hej!